Jeg syntes allerede, da jeg var 13-14 år gammel, at det var meget urimeligt, at fordi man var født et bestemt sted, så havde man meget dårligere vilkår i livet. Der er et stigende antal børn, som vokser op i fattigdom, og jeg ønsker, at alle børn, uanset hvor man bor og hvor man kommer fra, har de samme muligheder for at være en del af fællesskabet, som alle andre har. Når vi kan se, at det mange år har været sådan, at dem, der har mest, har fået mere, og dem, der har mindst, har fået mindre, så bør man simpelthen tage for de rige og give til de fattige, og sikre, at vi udvikler vores fællesskab og vores velfærdssamfund. Man skal lave en ro på reform og sørge for, at vores samfund bliver mindre stresset. Børn helt ned til 5-årsalderen knækker sammen, fordi vi skal nå et eller andet, og jeg ved ikke, hvad det er, vi skal nå. Man har centraliseret, lukket politistationer, uddannelser, velfærdstilbud, og alt sammen betyder bare, at folk flytter fra. Der er brug for, at vi skaber liv rundt omkring i hele Sjælland. Hvis du også synes, at der er brug for mere fællesskab, vi skal bekæmpe klimaforandringer, det ikke skal være dit postnummer eller hvem der er dine forældre, der afgør din skæbne, og hvis du også vil have mere ro på, så synes jeg, at du skal stemme på mig til folketingsvalget.